Når vi her i medierne har historier om unge indvandrere, så handler det næsten altid om tre ting. De topper kriminalstatistikken, de ryger ud af skolen, og de kan ikke få arbejde. Men nu skal de høre om en ny indvandrerelite, om ambitiøse, målrettede og flittige unge, der indtager landets mest prestigefyldte uddannelser. Her kommer Danmarks nye indvandrerelite. 22-årig Toller Mulut med iransk-kurdiske forældre læser til kemiingeniør på DTU, og dermed er han medvirkende til, at unge med indvandrerbaggrund nu forholdsmæssigt har overhalet deres danske medstuderende. Jeg er pioneren i familien. Ja. Ifølge Ugebrevet mandag morgen er 3% af de 20-24-årige danskere i gang med en længerevarende videregående uddannelse, mens tallet for indvandrere og efterkommere fra ikke-vestlige lande er 4%. Og det er folk, som er aktive, som er dynamiske, som er meget opsatte på at tage en uddannelse. Og egentlig kan man sige, at altså det, der kendetegner dem, er først og fremmest, at de vil noget her i livet. Altså. Det er ambitiøse unge mennesker. Og de unge indvandrere gør præcis, hvad regeringen vil have, at alle danske unge skal. De vælger meget erhvervsrettede uddannelser, som tandlæge, farmaceut og ingeniør. Altså, i vores hjemland, så er der 3 uddannelser, som man siger, der er prestige i. Advokat, læge og ingeniør. Så jeg må da indrømme, at familien har været en stor grund til, at jeg kom i gang. Ifølge Danmarks Statistik stammer hver 5. studerende på tandlæge, farmaceut og ingeniørstudiet fra et ikke-vestligt land. Og det er noget, lærerne kan mærke. De virker jo rimelig målbevidste, vil jeg sige, og måske man kan sige lidt til forskel for danske studerende, så de stiller nok ikke helt så meget spørgsmålstegn ved lærerens autoritet, men meget målbevidste og meget interesseret. Da jeg gik i gymnasiet, der havde jeg en lille lyst til at droppe ud, fordi at mange af mine danske venner, de tog måske et år at rejse til Sydamerika eller et eller andet. Og det lyder jo også som en fed ting. Men jeg har altid fået at vide derhjemme, at jo hurtigere du bliver færdig, jo hurtigere kan du komme i gang. Når han er færdig med studierne, så vil Toller Mulut gerne have et job på en kemivirksomhed i Danmark. Selve brændselscellerne, de kører ved omkring 150 grader. Det er dog langt fra alle unge her i landet med indvandrerbaggrund, der klarer sig så godt, som vi hørte her. De har nemlig stadig generelt dobbelt så stor frafald ved overgang fra grundskole til ungdomsuddannelse, som danskerne har, og også på erhvervsskolerne kæmper lærerne stadig for at holde fast i de unge med indvandrerbaggrund.